Han roer, ikke også? Ja, okay. Men nu vil jeg godt vise jer, hvordan man laver på en måde en slags fælde, hvor det er, når man træder på en trykplade, så over der en lava over en, og så dør man, men man får mega mange gode ting. Så begynder jeg. Man skal først starte med at lave 2 huller, men man skal bare lave dem sådan 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja, 3x3. Sådan. Nå, jamen det skal man ikke. Ja, 3 dyb. Det er sådan. Ja, det er lige meget med, hvordan det ser ud, fordi det skal dækkes bagefter. Så skal jeg gøre sådan her. Som I kan se. Kan I se det? Så går jeg sådan her, sådan her, sådan her, sådan der, og sådan der. Og så skal jeg bare fylde den her ud, den her ud, den her ud. Ja. Så burde det se sådan her ud. Og det gør det også, selvfølgelig. Ja, og så skal jeg sætte sådan en der, og så burde det være, når jeg trykker på den, så burde de gå op. Ja, så gør man. Og så skal vi gøre sådan der, sådan der, sådan der. Ja, og så ser det sådan ud, og så skal jeg se, om det virker. Yep, så går den op, så er man fanget. Og så skal jeg så gå til at komme til noget, som jeg ikke kan gøre for, men det er noget, som man skal. Hvad mener du? Jo, man kan. I skal vente lidt til den fag. Så skal jeg gøre sådan her, altså. Sådan her. Og så sætte den her ud. Og så kan jeg så godt bare sætte den igen. Hvor mindre det er, den ødelægger noget, det ved jeg ikke endnu. Vent lige. Nå, der er lige nogle fails. Jeg skal lige vente. Nu skal jeg... Hvad? Ja, og så skal jeg så sætte den her på igen. Og så skal I gøre sådan her. Tag den her om. Og så skal jeg bygge en trappe. Sådan der. Skal det sådan noget? Så skal jeg tage redstone. Ja. Mor bygger op, ikke også? Og så skal I gøre sådan her ind til hullet, så det ser sådan her ud. Vent lige lidt, YouTube. Kan du lige sige, at de skal lige kigge på den? Skal I? Hvad? Sådan her. Ja, og så skal jeg så gøre sådan her. 1, 2, 3, og så 1, 2, 3. Og sådan skal jeg så gøre sådan her 3 gange. Men I skal bare huske at sætte den der. Og sådan skal jeg også gøre her og her. Men den er ikke færdig nu, fordi det skulle gøre sådan, så det rører en god, eller ja, det skal bare være sådan en slags fælde. Jeg kan ikke lære den der gode ting lige nu, men det kan jeg snart igen. Så skal jeg tage den her, sætte lava her, og så skal I tage sådan her, finde en lem, sætte den der, eller ikke der, fordi så brænder den så. Der. Og så burde det se sådan her ud, og så kan I se, hvad der sker. Skal vi se? Er du klar, Mathias? Fint, jeg kommer gennem 0. Men det er meningen, at
Man skal TPA en hernede, så vi kan lige lade som om det. Game mode. Jeg vil prøve at se her alle sammen. Det er... Okay, se, så lader vi som om, at der er en eller anden... Okay, skal jeg bare godt nu? Og så kan I se, når det er, jeg hopper ned, og der er en, der TPA'er mig, så... Og så... det her. Og så med. Ja, og så skal vi lige kigge på det. Så skal vi lige kigge på det. For ellers... Okay, nu er vi færdige, ikke? Men kan du lige sætte